En sindssygt populær hobby. Det her det er en uh, hobby DK-line, en 495 UL, det vil sige den med enkeltsengene. En kampagnemodel, der kørte i 2020, og der vil være så heldige for sådan en ind i, uh, i brugt eller let at brugt. Det er nærmest uh, begrænset, hvor meget man kan nå at slide på sådan en. Men det man kan se udvendigt, der har de jo den her fine sølvfarve, som uh, adskiller sig på DK-linen fra alle de andre kromlister. Der er alufælge på, og den har sådan en helt anden udtryk end, øh, end den almindelige øh, hobby, så det her det er bare en super super lækker øh, vogn. Den er med den store aksel, så 1800 kg total vægt kan den her bære. Den kan selvfølgelig vejes ned, hvis det er man ikke øh, har behov for at kunne laste så meget. Stor fin gruppe har man her i de fine farver. Det er jo deluxe. Øh, hvad kan man sige? Polster og interiør, og det er noget de fleste de kan, kan lide i de her lidt lyse farver. Den er kommet hjem med tv-arm, det er den fabriksmonteret med. Der er elektronisk gulvvarme, så du har gulvvarme igennem hele midterdelen der. Og derudover så er der blevet monteret ultra heat på den her. Så det vil sige, at der sidder en elvarmepatron inde bag ved varmeskjoldet herinde, hvor du så kan varme vognen op på strøm eller en kombination af både gas og strøm. Så det bestemmer man egentlig selv. Der sidder også en Tertek-antenne på den, så man kan se tv på det fine beslag der. Køkkenet, Jamen det der, som vi kender det, er et fint traditionelt hobbykøkken. Der er tre gas plus. Også rigtig fint og velholdt. Det ser nærmest ud som om, at de aldrig har været tændt op. Øhm, brede skuffer. Også som vi kender det, er selvfølgelig med soft jo Stadigvæk rigtig fint og et stort køleskab. 150 liter slim tower. Den er rigtig, rigtig fin stand. Øh, nærmest, øh, nærmest sige, den øh, ser ud til ikke at være brugt ret meget. Kassettetoilet skal lige prøve at tænde lyset derhen, så ser vi ikke lige kan få det lidt fint. Sådan der. der er altså brusebund nede, der er ikke nogen bruser i den, men, det er nok begrænset, hvad man vil bade i sådan et bruserum her alligevel. Så en fin løsning der. De to enkeltsenge senge, ser vi herhenne, den øh, kommer med det, vi kalder opredning, altså simpelthen et udtræk, man fjerner den øverste halvdel af, af skuffet der, der så har, trækker man lameller ud, så er der så hønner, man kan lægge i, så man kan lave det til en stor dobbeltseng, hvis man vil det. Det er jo rart, hvis man søger en dobbeltsengsløsning, men også hvis man lige har et barnebarn på besøg, så er man så fri for at, at tage og, gruppen op dernede. Til vognen der medfølger der et Isabelle, kommer Isabella over Dawn så der har du altså 3 meter dyb fortelt og 6 meter i bredden, så 18 kvadratmeter fortelt følger dig med til den vogn. Prøv lige at tjekke linket ned under her, så se om det kunne være en vogn for dig.